Ja, så er vi nået dertil, hvor vi skal ind på Christiansborg for at uddele den her, vores retoriske pris. Ålen er egentlig en truet art, men i dansk politik vrimler det med den. De snor sig og vrider sig for at undgå at svare på kritiske spørgsmål fra journalister. Denne uges glatte ål er... Ja, det er Socialdemokraternes sundhedsordfører Flemming Møller Mortensen, der løber med prisen i denne uge. Hans svar, eller mangel på samme, fangede nemlig vores opmærksomhed forleden, da han var i DR2 Morgen for at svare på, om det er retfærdigt, at erstatningen til fejlbehandlede psykiatriske patienter i høj grad afhænger af tabt arbejdsfortjeneste. Mange af dem står nemlig uden for arbejdsmarkedet, og de får derfor en lav erstatning. Er det så rimeligt med erstatninger i det leje? Jeg synes, det er rigtig, rigtig vanskeligt at begynde at tale om retfærdighed en gruppe op mod en anden. Det, der er helt afgørende for mig som socialdemokrat, det er, at der er de samme kriterier for alle. Ja, det er vanskeligt. Og det er jo netop derfor, at verden gerne vil vide, hvad Socialdemokraterne og Flemming Møller Mortensen mener. Verden prøver med et nyt spørgsmål. Skaber det så ikke en ulighed? Spørgsmålet er, om vi overhovedet kan tale om, at det her det er en forskelsbehandling. Flemming Møller Mortensen svarer ikke på spørgsmålet, men indleder i stedet lige med at fortælle, hvad spørgsmålet i virkeligheden er. Og det er vel at mærke et andet, end det journalisten stillede. Et trick, han bruger flere gange. Men spørgsmålet er, om vi kan kalde det uretfærdigt. Men hvis de skaber en ulighed i den anden ende, erkender du så, at der er et problem? Spørgsmålet er, hvilket liv det er, man skal leve, når man har været inde i et fejlbehandlingssystem i sundhedsvæsenet. Flemming Møller Mortensen er åbenbart ikke helt tilfreds med verdens tilgang, og han svarer hverken på verdens spørgsmål eller på sine egne. Ganske imponerende udenomsnak. Bedre Psykiatri foreslår at man nedsætter politisk en arbejdsgruppe. Er det et forslag, du vil tage med videre? Det er sådan, at vi i Sundhedsudvalget en gang imellem mødes med patienterstatningen, og her vil jeg naturligvis ved førstkommende lejlighed sørge for, at vi får et svar. Forslaget om en arbejdsgruppe bliver ignoreret. I stedet fortæller han om møder med Sundhedsudvalget. Verden prøver en sidste gang for at finde ud af, om Flemming Møller Mortensen mener, at erstatningssystemet er rimeligt. Så kan man også godt tale om en rimelighed i det, eller hvad? Altså i kroner og øre. Det er jo det, der er så pokkers vanskeligt, fordi er 12.000 kroner en hån at få. Ja, igen svarer Flemming Møller Mortensen med et spørgsmål. Og med den raffinerede form for udenomsnak, så fortjener han selvfølgelig vores pris som ugens glatte ål. Han har kontor lige herinde. Lad os se, hvad han siger til den. Kom ind. Flemming Møller Mortensen. Ja. Må jeg forstyrre et øjeblik? Ja, det kan du tro, du må. Jeg kommer fra Detektor Ja. for at overrække dig prisen som ugens glatte ål. Okay, tak skal I have. Er den berettiget eller ej? Jamen, det er det, jeg vil spørge dig om. Synes du, den er fortjent? Jeg vil sige, at i den her sag, der siger jeg, hvad jeg kan sige. Og jeg vil rigtig gerne sige noget i den her sag, fordi det er en sag, der ligger Socialdemokraterne rigtig meget på sinde. Men jeg kan ikke sige mere, end det jeg gør på det her tidspunkt. Og hvorfor kan du ikke sige mere? Du har vel en holdning til det? Når jeg udtaler mig som sundhedsordfører for et regeringsparti for Socialdemokraterne, så bliver min personlige holdning lagt over i at være partiets holdning. Og det kan man ikke umiddelbart gøre. Det sender de forkerte signaler til befolkningen, og det ønsker jeg ikke som en ordentlig politiker at gøre. Altså, det du siger, det er, at du som politiker ikke kan sige, hvad du har af holdning, fordi tænk, hvis du var i strid med dit eget parti. Jamen, fordi det bliver ophøjet til at være Socialdemokraternes og dermed måske regeringens holdning, hvis jeg melder meget direkte ud i forhold til, hvad jeg synes, man skal gøre. Men det må da være dybt frustrerende som politiker, folkevalgte på Christiansborg, ikke at kunne give udtryk for sin egen holdning? Det er det ikke. Det er bare vores håndværk. Det er en del af mit job. Jeg ved godt, hvad jeg kan og hvad jeg ikke kan. Og det er et spørgsmål om ordentlighed. Men er det ikke også at være en ordentlig politiker at svare på de spørgsmål, man bliver stillet i fjernsynet for eksempel? Jo, det er det. Jeg vil så sige, at vilkårene for mig som politiker, de er en gang imellem ikke særlig lette. Eksempelvis i det her indslag, hvor jeg bliver puttet ned i Danmarks Radios boks nede i kælderen og sidder der helt alene. Jeg ved ikke, hvor mange minutter man har. Får jeg et spørgsmål, eller får jeg 8 spørgsmål, der går på det samme? Der kan enhver journalist afdække mig og få mig til at virke, som om jeg ikke vil svare, hvis jeg får det samme spørgsmål mange gange. Men det er jo fordi, du ikke svarer på spørgsmål. Jo, men det er fordi, jeg ikke kan svare på spørgsmål. Jeg kan sige noget, men jeg kan ikke sige det, journalisten måske gerne vil høre. Men det, du bliver spurgt om, det er, om du synes, at det nuværende system er retfærdigt og rimeligt. Det kan du vel
godt svare på? Nej, det kan jeg ikke. Fordi hvis jeg med det samme siger, at jeg synes, det er urimeligt, så er der en forventning om, at jeg 3 dage efter har et forslag til, hvad der så skal ændres. Og det kan jeg ikke, fordi det også ligger over hos justitsministeren. Så der er grænser for, hvor meget jeg selv kan sætte i gang i forhold til en eventuel forandring. Så du er fuldstændig bevidst om, at du snor dig udenom spørgsmålene? Man kan sige, at dagsordenen er måske sat en lille bitte smule utydelig. Fordi hvis journalisten gerne vil have et personligt svar af mig... Men er du bevidst om, at du ikke svarer på journalistens spørgsmål? Men du får ikke mig rystet i den her sammenhæng. Man kan ikke få et svar på spørgsmålet? Om jeg er bevidst om, at jeg ikke svarer journalisten? Ja. Nej, det er jeg rent faktisk ikke. Det tænker du ikke på? Nej, det er jeg ikke. Fordi jeg er dybt koncentreret om at holde mig til det, der er sagen. Hvad tænker du, det gør ved den offentlige debat, den politiske diskussion, at vælgere og seere, de sidder og ser politikere, i det her tilfælde dig, bliver stillet et spørgsmål, og så faktisk snor sig udenom? Jeg håber ikke, de opfatter eller tænker, at jeg snor mig udenom, fordi det er rent faktisk ikke det, jeg gør. Jeg har bare en begrænset mulighed for at svare, og at det så er en journalists lod og hans mulighed, eller hendes mulighed, at prøve at dreje den og få noget udstillet. Der vil jeg hellere have, at jeg bliver taget i at få sådan en pris, frem for at have været ude og sige noget, uden at det overhovedet er drøftet, om det er regeringsholdning. Flemming Møller Mortensen, tillykke med prisen som ugens glatte ord. Jeg håber, hvor skal den hænge? Nu har jeg mange ting på væggene. Jeg tror, vi sætter den herovre, ved siden af Bjørn Nørgaard. Hvis den kan være det. Det kan godt være lidt glat. Den balancerer.